Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave noget lidt grænseoverskridende, en historie jeg gerne vil fortælle jer om. Som I kan se, så hedder det her Mit allergihelvede, som handler om en episode, jeg lige har været ude for, med en meget, meget slem allergisk reaktion. I går der så jeg på internettet, at der var en pige, der havde lagt noget ud med noget kosmetik, som hun ikke kunne tåle, og hun havde bare sindssygt meget op i ansigtet. Jeg har rigtig længe vil lave den her video, men jeg har været lidt nervøs for sådan at slå nogle billeder op, og man ser helt forfærdeligt ud og sådan nogle ting. Men altså, nu hvor temaet allerede er oppe, og der er nogen, der har gjort det, så føler jeg, at I selvfølgelig også skal have lov til at høre min historie. Jeg skal nok poste nogle billeder her af, hvordan det så ud, men jeg synes egentlig bare, at vi skal starte med sådan hele historien og hvordan det skete. Det jeg farvede min øjenbryn med, det er lige præcis den her, den jeg står med her ved siden af. Den er fra Hanne Bang. Og det første, det skal lige sige, at jeg er ikke ude på at få nogen ned med nakken. Jeg er ikke ude på at få Hanne Bang ned. Det er overhovedet ikke det. Der står også på pakken, at hvis man før har reageret mod hende, skal man ikke bruge den. Så dum som jeg er, læser jeg ikke det her meget små skrift, hvilket så koster mig en hel masse smerte. Men det kommer vi også til. Sammen med min veninde, så farvede jeg mit hår med den her Hanne Bang. Hanne Bang øjenbrynsfarve, det er noget, hvor man blander den selv. Ligesom når man farver sit hår, så farver man bare sin øjenbryn. Og jeg har egentlig ikke lyse øjenbryn normalt, jeg har sådan mellem øjenbryn, men så tænkte jeg, at det kunne da være meget sjovt at prøve, også fordi den skulle gerne farve huden indunder, og så skulle man få sådan en flot shape rundt om. Og jeg er elendig til mine øjenbryn, jeg gør ikke noget ved dem, så jeg tænkte, det må bare være fedt for mig, som ikke gider bruge tid på det. Så jeg farvede min øjenbryn, og det gjorde jeg onsdag aften, tror jeg, eller torsdag aften. Kan det være torsdag? Det må være tirsdag aften. Deromkring, det er også lige meget. Så farvede jeg min øjenbryn, og der skete der egentlig ikke så meget. Jeg gik i seng, jeg gjorde det om aftenen, og da jeg så vågnede næste morgen, kunne jeg godt mærke, at jeg var lidt øm omkring min øjenbryn, men det var ikke rigtig noget, jeg tænkte over. Om aftenen begynder mine øjne, så jeg skulle spille teaterforestilling om aftenen her på min efterskole, og om aftenen begynder min øjenbryn så at hæve op i den her side. Og det ligner, at jeg er blevet slået, og jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få et billede eller en video ind her ved siden af, så I lige kan se, hvordan det så ud. Det var som sagt overhovedet ikke særlig slemt. Det var faktisk, ja, næsten, man kunne nærmest ikke se det, lignede bare lige at have fået et slag over det ene øje. Så går jeg så i seng om aftenen, og kan godt mærke, at det begynder at dunke, fjerner så hurtigt min makeup, fordi at jeg tænker, at der må være et eller andet galt her. Og så næste morgen, så jeg har sovet virkelig elendigt, og så vågner jeg så og kan nærmest ikke se ud af mine øjne faktisk. Det var virkelig, virkelig slemt. En virkelig slem allergisk reaktion, jeg havde fået. Jeg skal nok poste et billede her ved siden af hvordan jeg så ud her om morgenen. Det var virkelig, virkelig nederen. Jeg skulle spille teaterforestilling om aftenen, og det gjorde mig selvfølgelig pisseked af det. Jeg så sådan der ud. Det gjorde jeg helvedes til ondt, det sved, og min øjenbryn begyndte at komme sådan nogle bobler om bag. Ja, det her billede, det er super flot. I må gerne tage screenshot af det, gør hvad I vil med det. Men i hvert fald, det var pisse irriterende, og det gør helt vildt ondt. Så tager jeg så hen til min lærer og var virkelig ked af det. Så får jeg nogle piller og en masse forskellige ting. Jeg ligger med is på og vand, og jeg ved ikke hvad. Jeg gør simpelthen alt og går ture og var bare så skide ked af det. Jeg skulle spille min sidste forestilling hernede, og ville helst ikke rende rundt og se sådan der ud. Det var virkelig svært, og det blev bare værre og værre om aftenen. Jeg har desværre ikke lige noget billede. Det kan godt være, hvis jeg finder et billede, så skal jeg nok lige slå det op her ved siden af hvordan det så ud, da jeg skulle til at spille. Det tror jeg måske, jeg har. Det får jeg jo se. Men jeg var sindssygt ked af det, og heldigvis kan man ikke se det så meget på scenen. Det siger de fleste, men ikke kun. Jeg kunne godt selv mærke det, og det gjorde mig lidt, ja, det gjorde mig som sagt helt vildt ked af det, og smerten var bare forfærdelig. Alle de der piller havde ikke hjulpet noget som helst, så ja, ærgerlig. Jeg kan tage så hjem med mine forældre den aften. Det skulle vi så, det var ikke fordi jeg var mega ked af det, men jeg tager så hjem, hvilket var en helt vildt god beslutning at gøre. Jeg går i seng, og om morgenen så ser det virkelig slemt ud. Jeg tror, jeg har et billede af, hvordan det så ud morgenen efter. Jeg kan godt slå det op her ved siden af igen. Det er virkelig, virkelig slemt. Jeg er godt klar over, at det ikke ligner mig, og det ser helt vildt forfærdeligt ud. I skal bare se det, fordi jeg vil rigtig gerne advare jer om, hvad man putter i sit eget ansigt, fordi det er sgu ikke for sjov. Det gik nogle dage, jeg var til vagtlægen, og første gang får jeg noget mod nældefeber, nogle stærkere piller, og nogle panodiler og en masse forskellige ting, fordi smerten jo også bare er der og gør helt helvedes til ondt. Ja, efter det så ser jeg sådan her ud dagen efter. Jeg blev nødt til at skynde mig til vagtlægen igen. Det
det her billede det er virkelig grimt. Jeg ved det godt, det ser helt forfærdeligt ud. Sådan er det bare, so be it. Ja, deal with it, eller hvad man siger. Det var forfærdeligt. Vi smerte helvede uden lige. Og så heldigvis så kommer jeg ned til lægen, og lægen fortæller mig faktisk, at hvis det begynder at gå i hals, så kan det spærre min luftvej. Og så begynder man jo at blive helt vildt bange, og man begynder at blive helt vildt nervøs, for det kunne faktisk tage op til 2 timer, så kunne jeg være smulvet helt op. Hvilket jo gør, at man bliver endnu mere nervøs for, hvad der lige skal ske med ens ansigt. Og jeg lignede på ingen måde mig selv, som I kan se. Jeg var virkelig, virkelig ked af det, både psykisk, men også fordi det gjorde så skide hamrende alt. Så fik jeg noget, der hedder binyrobackumon, som er en rigtig, rigtig stærk pille, som nedbryder dit immunforsvar. Det var mit immunforsvar, der fik mig til at hæve sådan op. Så det blev nødt til, fordi at ellers så, som sagt, skulle de spærre min luftvej, eller trykke min luftvej, eller et eller andet. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det var, men det var i hvert fald noget med, at jeg ikke kunne få luft. Det kunne jeg godt, by the way. Men det kunne ske det, at jeg ikke kunne få luft. Heldigvis så noget af det ikke er sket, for det der binyrobackumon, det hjalp helt vildt hurtigt. Der kommer et billede her ved siden af, hvor I kan se, hvordan jeg så ud morgenen efter, da jeg havde taget de her piller. Virkelig fed forskel, der var sket, og jeg begyndte at kunne se lidt håb for det her. Jeg har haft en hændetatovering, der var lille, og på den der ryg, jeg havde en hændetatovering på min ryg, og den slog helt ud. Så jeg var virkelig, og den varede 3 måneder, jeg var virkelig glad for, at det begyndte at gå så hurtigt væk. Og på 2 dage, så gik det næsten væk. I kan lige se et billede her med min lillesøster og jeg. Fra dagen efter igen, da jeg havde fået dem her, og som I kan se, så var det næsten helt væk på grund af det her binyrobackumon. Men igen, det var helt forfærdeligt. Jeg er en pige, der elsker kosmetik, og jeg elsker at bruge en masse sjove, nye, spændende ting. Så ja, det jeg egentlig bare ville sige med den her video, det var, at I skal fandme passe på jer selv. Det er simpelthen så vigtigt, at I lige tjekker, hvad I kan tåle og hvad I ikke kan tåle, fordi det kan sgu være virkelig, virkelig farligt. Det havde jeg ikke selv nogen... det vidste jeg ikke selv, at det kunne gå hen og blive så slemt, som det gik hen og blev. Men jeg ville have ønsket, at der var nogen, der havde advaret mig, så det er faktisk kun derfor, jeg laver den her video, for ligesom at advare jer om, at I virkelig skal passe på, hvad I propper i jeres ansigt. Farve, især kosmetik, som hende pigen, jeg læste om, også havde på. Virkelig pas på med det hele, fordi det er sgu noget farligt stads, nogle kemikalier, man propper i ens ansigt. Og så vil jeg gerne sige igen, det er ikke for at hænge Hanne Bang ud eller noget som helst. Vær sikker på, at I læser dem her. Der står sådan nogle advarselsskilte på. Vær sikker på, at I læser det, for det er fandme så vigtigt, at der ikke er nogen andre, der kommer ud for det her. Det ønsker jeg virkelig ikke, at der er nogen, der skal. Det har været den værste uge i mit liv. Det var en hel uge. Og jeg har nærmest ikke kunne gøre, når jeg ikke tager ud for en dør. Det der immunforsvar blev så væk og gjorde, at jeg nærmest ikke fik nogen kræfter, og jeg kunne ikke spise noget med alle de piller, jeg tog. Så det var bare, i det hele taget har det bare været en helt vildt forfærdelig uge, og man skal sgu bare sætte pris på, at man er sund og rask, og ikke går bange for noget hele tiden, og at ens ansigt ser helt normalt ud. Nu vil jeg aldrig nogensinde klage over, at jeg får en bums mere. Skal prøve, men ja, når man har set sig selv på sådan en værste side, så lærer man bare at blive lidt taknemmelig for, hvad man egentlig har, hvordan man ser ud. Det lyder som, ja. Igen, tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, at I vil passe på jer selv derude. Det er fandme vigtigt, at man lytter til sig selv, og ikke lider for skønheden, som jeg har gjort, bogstaveligt talt. Ja, tjek. Bare det vigtigste er at tag til en hudlæge, se hvad du kan bruge, fordi det der, det gør, at jeg aldrig kunne farve mit hår mere. Jeg har altid farvet mit hår, men det er jo så hvad det er. Så det har en masse følgere, det her allergi, så virkelig piger, pas på jer selv derude, og streng på den til skyld, hvis I skulle få lyst til at være for jeres hår eller øjenbryn. Sørg for, at I lige tjekker, om der er noget, I ikke kan tåle, eller så bliver I lige sikker, at der er noget med, at man kan få sådan nogle små prøver på, hvad man kan gøre i de her pakker. Jeg vil til at slutte den her video af, så den ikke bliver alt for lang, men igen, tusind tak fordi I så med. Jeg håber, at I vil passe på jer selv derude, og ellers så må I bare have det helt fantastisk, til vi ses igen. Mwah!